Valdemars slot på Tosinge er blevet solgt, og den nye ejer er den ene af de to tidligere ejere, nemlig Louise Albinus. Dermed bliver slottet altså i slægten, der har ejet det i 344 år fortæller Fyns Amtsavis. I snart et år har Valdemar Slots fremtid været usikker. Efter selskabet bag slottet sidste sommer blev tvangsopløst og slottet sat til salg, som følge af en strid om regnskabet mellem ejerne, søstrene Louise Albinus og Karoline Fleming. Louise Albinus sagde dengang, at slaget var tabt for hende, men det var det altså ikke alligevel. Hun har således underskrevet en købskontrakt og overtager Valdemar Slot den 15. maj. Efter Valdemar Slot blev sat til salg, viste der sig, at eksisterer en servitut, som gav Louise Albinus forkøbsret, hvis hun vel og mærke ville købe på samme vilkår, som en købsaftale med en anden køber kunne munde ud i. Det er dog ikke denne servitut, der er kommet i spil, forklarer advokat og likvidator for det tvangsopløste selskab Henning Moritsen. Derimod har Louise Albinus lagt, hvad advokaten kalder, et fornuftigt bud, som han så har accepteret. Valdemar Slot var annonceret til salg for 165 millioner kroner, men hvad Louise Albinus har betalt for det, ønsker hun ikke at oplyse. Til gengæld vil hun gerne fortælle, at Valdemar Slot nu vil blive drevet videre som før salget, og at hun og hendes mand vil flytte tilbage til Valdemar Slot på et tidspunkt, men ikke lige med det første. Et flertal i Ærøs kommunalbestyrelse har nu formelt sagt ja til at modtage 72 millioner kroner fra Transportministeriets grønne færgepulje, der skal bidrage til grøn omstilling af landets færgeruter. Ærø Kommune fik allerede sidste år tilsavn om at modtage de mange millioner, men pengene udgør under en femtedel af det samlede budget for de to nye elfærger til ruten mellem Æreskøbing og Svendborg. Og derfor har det ikke blot været en formsag for de ærøske politikere at sige ja tak til pengene. Men nu har et flertal i kommunalbestyrelsen altså godkendt budgettet for de to nye færger, hvilket medfører at kommunen selv skal stille med yderligere 336 millioner kroner. Dermed kan det kommunale rederi Ærøfærgerne nu gå i gang med det konkrete arbejde, mens de nye færgers design og forretningsmodellen for udskiftningen af færgerne løbende vil blive behandlet af kommunalbestyrelsen frem mod efteråret. I snart 10 år har lokale kræfter arbejdet på at etablere fjernvarme i Ollerup, Vesterskærninge og Ulbølle. Og nu har initiativtagerne langt om længe fået grønt lys og ikke mindst en lånegaranti til projektet fra Svendborg Kommune. Fjernvarmeprojektet er gennem årene løbet ind i flere benspænd, og Svendborg Kommune har særligt været tilbageholdende med det endelige tilsavn på grund af skepsis omkring økonomien i projektet. Og kommunens administration anbefaler der også fortsat et afslag på en lånegaranti, da det indebærer en stor risiko for kommunens økonomi. Men kommunalbestyrelsen ville det altså anderledes og har nu givet tilsavn om den nødvendige lånegaranti på 95 millioner kroner. Det forudsætter dog, at fjernvarmeselskabet inden for det næste år kan skaffe et kundegrundlag på mindst 624 forbrugere. Langeland kommune skal spare 35 millioner kroner på næste års budget. Og nu er et 75 sider langt sparekatalog så sent i høring. I sparekataloget er der ifølge Fyns Amtsavis 60 konkrete spareforslag inden for seks forskellige områder. Blandt andet er der forslag om, at mindre plejehjem samt klubber skal lukkes, mens Nordskolen og Humble skole kan blive en del af Ørstedskolen. Kommunale medarbejdere skal fyres, og der skal være færre bus- og færgeafgange. Borgmester Tony Hansen har opgivet at håbe på økonomisk hjælp fra Christiansborg, og kalder sparekataloget et overlevelsesbudget. For det er jo det, det er. Vi skærer 8 procent over to år, og der er ingen andre danske kommuner, der har været igennem noget lignende, siger han. Sparekataloget er i høring frem til den 16. maj, hvor efter høringssvarene vil blive behandlet i de politiske udvalg. Dernæst er det planen, at et færdigt budgetforslag skal ligge klar i midten af august, og det skal så først behandles til september. Nye tal fra Danmarks statistik viser, at der i årets første kvartal blev anmeldt 13 procent flere indbrud end i samme periode sidste år, hvor store dele af samfundet var lukket ned, og selv indbrudstyvende måtte holde sig hjemme. Men ser man isoleret på fyn, er udviklingen gået i den stik modsatte retning. Her er antallet af anmeldte indbrud faldet med næsten 14 procent. Og sammenligner man med tiden før corona, er antallet af anmeldte indbrud på Fyn mere end halveret. Odense og Ærø er de eneste kommuner på Fyn, der har oplevet en stigning i antallet af anmeldte indbrud fra første kvartal sidste år til samme periode i år. På Ærø begrænser stigningen sig dog til, at der i årets første tre måneder er anmeldt ét indbrud, mens antallet i første kvartal sidste år var 0. Men selvom antallet af anmeldte indbrud nu er stigende på landsplan, så ligger de 3.729 anmeldelser i første kvartal i år stadig et godt stykke under tallet fra første kvartal 2019, altså før corona, hvor der blev anmeldt i alt 6.542 indbrud på landsplan.